Velkommen til historiens anden udgave af vores lille aftermatch her, BS Winkel, kalder vi det. Hvis ikke Søren Rasmussen havde stået ekstraordinært godt i første leg, så havde det været en helt lige kamp indtil da. Så de kom med rigtig meget, og vi måtte gøre os umage og spille en ordentlig håndboldkamp. Det er jeg så også glad for, at vi fik gjort. Altså, det er vigtigt for os at blive den kenge, vi i, hvor tingene lykkes for os, og hvor vi får arbejdet godt med vores ting. Og så synes jeg også, at der selvfølgelig også var forskel på de to holds indgang til kampen. Vi havde selvfølgelig meget mere at spille for end i Midtjylland, og det afspejles også til sidst i kampen. Så vi er glade for kampen og glade for sejren. Når man får ørerne i maskinen heroppe i BSV, så er det klart, at man går ind og kan sætte i spejlet og sige, at nu har vi en kamp tilbage, og den skal have fuld skrald, og vi vil gerne gøre en god præstation i den sidste kamp mod GOG, og der vil vi gerne slutte af med 2 point, og så gå på sommerferie med en god smag med ham. Jeg kigger lidt på Richard Løn i sådan en kamp her. Faktisk også en... Det gør jeg også. Ja. Jeg må sige i dag, altså det er fantastisk. Det er lidt noget nyt nede i BSV, at vi tyrer for venstre bakken. Det gjorde vi i dag. Jeg skal lige høre, vi er en del sådan, lokale patrioter, der stadigvæk følger her. De unge fyre, de kommer ind og får lige de sidste 4-5 minutter en gang. Kunne det godt have været flere minutter, de kunne have fået og gjort sådan dyrebare minutter i sådan en slutspilskamp her? Ja, det er jeg sikker på, at alle de unge, de synes, at de sagtens skulle have vundet den kamp alene, så 5 mod 6 år med gød. Så de har masser af selvtillid og masser at gå på mod, men den tid rart, og vi kan betale lidt tilbage. De yder en kanonindsats i dagligdagen og får træningen til at fungere. Så alt det fame, vi kan levere til dem, det vil vi gerne. Og når de så ovenikøbet gør en god indsats, så er det jo bare fantastisk. I kampen i Herning, jeg husker sådan en, nu er det derfor vi også har taget dig og Nikolaj på samme tid her. Jeg kunne godt tænke mig at høre, der var kampen i Herning sådan en dobbelt udvisning, hvor der var vist lidt en albue og en der gav lidt igen, og så hernede var der også et lille slag i ansigtet. Sådan, har du et eller andet imod Nikolaj? Meget. Nej, det har jeg overhovedet ikke. Jeg kan ikke godt lide Nikolaj, og det er en del af gamet at spille på banen, og uden for banen er vi lige gode venner. Hvad der sker på når det er, hvad der bliver på banen, og når man kommer udenfor, så er man de gode venner af den grund. Men der er kommet til stregen, og det er sådan, det skal være. Siden vi var her sidst, så er du blevet udtaget til landsholdet. Skal vi lige give Nikolaj en... Nikolaj, 40 mål i de sidste 5 slutspilskampe, 8 i snit. Hvad er det, der gør, at du er så brandvarm lige for tiden? Ja, det er jo nogle gode holdkammerater. Og jeg ved ikke, hvor mange målpenge Øres han får det hjemmefra, men han skal i hvert fald nok dele nogle af dem ud, tænker jeg, i forhold til nogle af hans holdkammerater. Har det noget at gøre med, at du også bare står nede i fløjen og dækker op som mest til siden, så du har en masse energi, overskudsenergi, når du kommer op i angrebet? Om bestemt, der er ikke. Det er jo målene, der bliver set på i avisen, ikke? Der er ikke nogen, der får ros for at lave fine tacklinger, så der vælger jeg at sætte mig ned i fløjen og stå og kigge lidt, og så trækker jeg lidt luft, så at jeg kan præstere lidt bedre i den anden ende. Men det var alt herfra. Vi takker til Martin Hansen, Patrick Vesterholt, Nikolaj Øres og Peter Bredsdorff Larsen, og så ses vi i en semifinale.